Da vi her på VUC Fyn Fjernundervisning anvender en Google Apps løsning, betyder det, at vi har fået adgang til mange af Googles funktioner på nettet, herunder f.eks. Google Drive, Google Kalender og Google E-mail. Jeg vil nu vise dig, hvordan man kan bruge sit Google Drive som lageropbevaringsplads, og hvordan man kan bruge Googles skriveprogram Google Docs. For at se dit Google Drive kan du her fra startsiden af VUC Fyn Net trykke på Drev i bjælken, og du vil så blive ledet over i Drev. Første gang du trykker, vil du få den her meddelelse fra Google. Den kommer kun én gang. Nu kan jeg se mit Google Drive. Her ligger der et dokument, som jeg uploadede og afleverede i en tidligere video, da jeg skulle aflevere en opgave. I punktet Del med mig kan du se det, som andre har uploadet, som du har adgang til at se. Her har du for eksempel din fag. Hvis du ønsker, at din fag skulle være en del af din egen mappe, trykker du på det fag, du gerne vil have, højreklikker og føj til mit drev. Når du så går tilbage til mit drev, vil testkursisten her så have sit matematik liggende i mit drev. Og denne mappe svarer til, hvis vi lige går tilbage, svarer til den genvej, der hedder holdmappe, som ligger på fagets side på VUC Fyn Net. Jeg går tilbage i Drev. I Google Drive har du mulighed for at benytte Googles skriveprogram og regneark med videre. Det gør du blot ved at trykke et sted i dit drev, højreklik, og her kan du vælge Google Docs, som er skriveprogram, Google Sheets, som er regneark, og en del flere Google-programmer, som ligner de samme, som findes i Office-pakken. Jeg trykker på Google Docs. Dermed åbner Google et nyt dokument, som ligner den opsætning, vi kender fra Office-pakken. Jeg kan starte med at give mit dokument et navn. Testdokument. Det gode ved Googles dokumentpakke er, at den automatisk gemmer ændringerne, således at du hele tiden vil være opdateret på det, du har lavet. Nu kan du sådan set skrive din stil, eller din rapport, eller dine opgaver, eller hvad du lyster. Når du ikke vil skrive mere, lukker du bare. Dit dokument ligger i dit Google-drev og er gemt med de sidste opdateringer. Det smarte ved Google Drive og Google Docs er, at det er en online lagerplads. Det vil sige, at du kan logge ind på Google med dit Unilogin på en hvilken som helst computer, et hvilken som helst sted, og dine notater og dine opgaver vil ligge lige klar til at skrive videre på. Hvis du i din afleveringsplan har løst et skriftlig opgave ved hjælp af Google Docs, kan du blot aflevere den, jævnfør en tidligere video. Klik på næste og lad os se lidt mere på, hvad for nogle materialer og hvor man finder sine e-bøger og materialesamlinger i fjernundervisningen her på VUC Fyn.